Okay, her er dagens anden guide, som er Dragonshire. Så her findes hold. Vi endte med at få en lille smule rodet draft, for jeg tror nok, jeg lukkede Rexxar ind først. Men det er egentlig okay, fordi der er ikke så mange, der kan tage Rexxar ind lane. Og det hele konceptet for mit vedkommende har været at prøve at bygge op, sådan at jeg kan holde top shrine. Jeg kan placere Misha herinde på platformen. Og så stå med Rex ud i lane og få XP. Så hvis de contester mig i lane, så har vi top shrine. Og hvis vi har, hvis de contester på shrine, så pusher jeg i lane, så de mister XP. Og jeg synes, det fungerer rigtig godt egentlig. Det fungerer udmærket. Eller konceptet fungerer rigtig godt. Playwise fungerer det okay. Men det kommer så til at se her. Så vi aftalte på forhånd, at Jimmy, som spiller Fox, eller han tager nogle camps, fordi hele min idé, det er, at hvis jeg kan holde shrine og få en eller to, så jeg kan mere tage på top. Så i stedet for, at vi er flere, der er på top og hjælper mig i lane her, nu har jeg allerede pushet den første, den her lane, det bliver bare et af tårnene, så de mister XP. Hvis vi kan få flere til at gå top lane, så klæder det jo op sådan, at vi kan få mere ud af noget i resten af dagen. Så for eksempel få taget campen her. Og der er flere heroppe, så kan vi push bund for tårn. Det jeg forklarer til Jimmy og Helle, det var, at hvis de starter med at klæde mid lane, så klæder bot lane sammen. Så kan de tage den her camp, så kan de klæde mid, bund, og så gå op og tage den her camp. Hvis man er hurtig, så kan det sagtens lade sig gøre. Jeg kommer nok til at fokusere lidt meget på Rexxar heroppe, fordi det er i hvert fald den del af strategien, som jeg havde fornemmelsen af, at det fungerer rigtig godt. De bytter meget rundt, og helt også meget smart stiktis. Så allerede her er de to mod en. Så jeg vil bare holde shrine. Det er ikke fordi, de får pushet særlig meget, så jeg kan sagtens clear det der. Desværre så lidt på Misha af, for hvis man kommer for langt væk, så... Men igen, altså... Vi har brug for det der... Camps er taget. Jeg er forvirret over det der med farven. Det ved jeg ikke, at den eneste, der gør, da jeg så den. Replay med Helge. Godt, man kan meget lide med den her skider, ikke? Godt nok. Men I kan jo så lave en 3 mod 1 her, hvor I pusher med Seeds Giants, fordi at jeg får holdt to op top. Driller Misha, fordi jeg kommer til. Når Misha går den vej rundt, og jeg løber den anden vej, så bliver hun bevæget at løbe tilbage. Det skal jeg lige tænke over næste gang. Men der kan vi se det der med, han har valgt Stitches. Det er ret smart på en måde, fordi han kan fjerne folk fra shrine'et. Så godt fungerer det ikke, for det er kun gang imellem. Det er ikke fordi, han får så meget ud af det. Men her kan vi se, at jeg bare tænker, at jeg står bare og contester lidt. Smutter, hvis det er. Nu er de pludselig 4 top, og de får mig ikke engang. Så her burde vi få noget ud af de andre lanes. Der kunne det have været fedt, hvis vi lige kunne clear her. Så vi får noget ud af de alle lanes. Godt arbejde, Jim. Se, jeg har clearet det, fordi de får så den. Her kommer holdet op og hjælper, og det er faktisk det, jeg tænker, vi ikke skal gøre så meget. Jeg vil hellere have, at jeg skal nok sige til, hvis jeg ikke kan clear lane, men det, at de har shrine, det er egentlig ikke noget problem, fordi så kan vi bare få det andre sted. Det er selvfølgelig fint nok, fordi vi får chancen for at få Dragon Knight, men man skal prøve bare at undgå den. Det er sådan, i stedet for at blive ved at bare få pushet hele det dernede. Nej, det kan man bare slukke lige at få.
selv, at den bane kører. Fordi, derfor har vi taget bygningen, uanset. Og de har ikke længere den der kæmpe fordel, fordi der er ikke nogen tog. Godt nok lidt hård kamp for en kvæl med en sådan her. Men man kan se, at de skyder sig selv fuldstændig foden med at være 4 top. Der er ingen grund til det. Og vi har allerede fået noget ud af det, så... Skal jeg tilbage op og tage den, hvis jeg... Det er til gengæld en okay kamp. Sådan. Så er Rex at Ice, han har en bund over død damage. Mange af Lens, der er mange af Shrinet, når det faktisk kommer til stykket. Vi har selvfølgelig sådan en rigtig god XP-fugle. Og her igen, rigtig meget tid, synes jeg, jeg har kæmpet med to heroppe, og det egentlig ikke var det største problem, så... På den måde, så kan man trække. Træk to ud af lægen, så I andre kan få lov til at være. Så der er andet ud af det andre steder. Nu prøver jeg bare at push. Lægen. Jeg håber, jeg så godt løber en til XP. Nu går jeg ned og contester i lægen, så sender jeg bare Misha op på Shrine. Og så lad være med at pushe, så jeg kan stå her i tårnene og bare chill. Så der er egentlig ikke så meget grund til hjælp, men jeg sætter pris på det, jeg vil. Og der gør han det. Så vil det være optimalt med Dragon Knight bare at sætte sin Flame Breath på de her tårne. Måske få nogle skud ind, men altid bare sætte Flame Breath, og så måske få nogle slag med Flame Breath, og så skrid og lægge det samme også på. De dør faktisk af Flame Breath. Ikke helt meget den der. Det tror jeg også, jeg siger, at det er noget bestil, som de gør her. Går 5 mod Dragon Knight, så vi er, at man skal lade dem gå 5 efter en person. Og så bare få clearet de andre lanes. Så det er i hvert fald det, jeg gør. At prøve at... Gør de ikke fra noget XP. Jeg skal bare have de her minions hen, når de er dræbt. Men nu er der godt nok en Nova, så... Så tænker jeg måske ikke en omlagt ting for den der. Skal bare se. Tada! Det skulle vi bare lige se.
Ja. De ryger bare til mindste. Remind this kingdom of his strength. Og få taget en kæmpe stand altid. Og altid have en lane, hvor enten så er der en, der taber, eller så er der en, der taber andre steder. Hvor de kæmpe til. Vi skal have direkte til at spille Graving. Hero slain. Her man skulle have investeret ressourcerne i bot. Red team has destroyed a fort. Catapult.
bare synes, at man bare kan være lidt til at stå og defende. Så har man også en situation lidt. Til de der to species der. Så gør det helt rigtigt. Så får han godt nok bund. Men igen, det gør ikke så meget. Jeg synes, det er fint, du gør det her, Jimmy, med at være lidt afventende. Der er stadig 45 sekunder på den, og du holder 3 midtlane. Så vi kan pushe. Jeg får pushet toplane på grund af det. Vi kan pushe en masse andre ting også. Så jeg synes, det er rigtig fint. Afventende ting, du gør, i stedet for bare bank og miste de sidste 7%. Vi får clearet lanen, så man... Så jeg skulle lige... Vibeke kom lige ind og snakkede, så... Og så smed hende ud. Det kører som en velsmurt maskine her. Jeg ved ikke, hvad det er, Chrome tænker. Another chance to prove yourself worthy. Do not swallow. Det man kunne tage med fra det her, det er, at vi har ikke været sindssygt succesfulde fra, med vores Dragon Knights. Så vi kunne overveje det derude om, altså, ikke at prøve at fokusere så sindssygt meget på det, men mere bare pushe det på det på andre måder, fordi altså, det har vi vundet mindst lige så meget på. I stedet for, at man skal i hvert fald ikke dø for at få den eller blive stående her. Når man har Dragon Knight, der skal til at pushe de her keeps og core, så
den her bro, den bliver kaldt Bridge of Death, fordi AOE abilities, de kan nemt ramme det hele. Så der skal man aldrig gå ind og teamfighte med det, som vi har set på den Battlefield of Eternity, det er valg, jeg har spillet, som faktisk spillet før. Der er virkelig, virkelig meget skade, smalle korridorer i, desværre helt helt. Så der er virkelig meget skade i smalle korridorer, specielt hvis man har sådan noget, at det gør det ikke. Der er enormt meget skade i sådan nogle smalle korridorer, så hvis man bliver klemt lidt der, at de fyrer op for en masse AOE-skade, og det har Chromium for eksempel, så er man fucked. Så det er bedre at gå ind her midt eller bund. Så har vi det her chase scenario. Der går nok kun 10 sekunder tilbage. Jeg løber herhen for at prøve at redde vores Malfurion, hvis den blev bøstet ved sidste stund. De kører jo. De kører næsten for godt. Tæt på, hvad vi skal gøre. Det kører så godt. Måske et eller andet, om man bare skulle force en fight og men når man er så meget foran, jeg synes det kan være svært at finde ud af, hvad man skal gøre, for der er ikke mere på mappet. Vi har fået alle camps, de er bare engang med clear, ikke? Altså, vi kender den situation fra, hvor vi selv har været i, hvor vi ikke kan gøre bare clear. Og der egentlig er sådan på en eller anden måde noget luftrum i det. Jeg kan godt bare blive ved med at clear camps. Så jeg tror, det er mig, der caller, vi også skal have den her camp her. Sådan er Misha, bare for at være dum. Kills. Healet sig lidt op. Altså, den er langt nede her, så er det fuldstændig all in. Så er det lidt fejl. And that shit. And that shit. Sådan gør man det. Super win. Men jeg ved ikke, om hele strategien er færdig endnu. Men i hvert fald den del med Rexxer, den synes jeg fungerer enormt godt. Og egentlig også det med Greymane, som tager camps. Så sig til, hvis I har nogle der, så stopper jeg den her. Vi ses.